Hej med jer. I dag vil jeg gerne lave en opsummering på, hvad jeg hidtil har fundet ud af omkring MSG smagsforstærker. Jeg har været i gang i cirka 2 måneder, tror jeg det er nu. I hvert fald snart 2 måneder med at undersøge MSG. Og det er ikke småting, jeg har fundet ud af, som I også godt ved, når I har fulgt mig. Altså MSG har jo jeg kan starte med at sige, at det første det er, at MSG overstimulerer din krops celler til punktet for død eller skade. MSG er knyttet til hjerneskader, invaliderende gigt, hovedpiner eller migræne. Fedme, altså det får dig til at spise mere og blive mindre mæt, som skaber fedme. Og de ting, jeg lige har sagt, det er fra neurokirurg Dr. Russell Blaylock, som har forsket i det her, eller jeg ved ikke, om han har forsket som sådan, men det tror jeg, han har. Han har fald undersøgt det i over 20 år også. Aspartam har han undersøgt. De her excitotoxiner. MSG er jo i rigtig, rigtig mange ting, jeg slet ikke havde regnet med, altså. Og det er så sneaky på den måde, altså det er så, man smugler det ind i Danmark åbenbart, med alle mulige forskellige navne, man slet ikke tror skulle være det. For eksempel har det, MSG har 20 E-numre. 20, normalt så er det kun et E-nummer for én ting. Men nej, der er det 20. Og det går fra E620 til E640. Alle de 20 E-numre der. Så har vi gærekstrakt, som også er en MSG-kilde. Der har et højt indhold af glutamat. Hvilket også er rigtig mange ting, også i økologiske produkter, men det kommer jeg ind på lidt senere. Man tror jo, at gærekstrakt er en naturlig ting, ikke? Men nej, det er det ikke. Så er der mononatriumglutamat, monosodiumglutamat, altså det vil sige hele navnet. Jeg kan nævne nogle af de navne, jeg lige har i hovedet, der indikerer, at der er MSG i et produkt. Det er, som jeg selv sagde før, E-numrene og mononatriumglutamat og monosodiumglutamat, gærekstrakt, dextrose, hydrolyseret sojaprotein, hydrolyseret hvedeprotein, hydrolyseret majsprotein, altså alt hvad der er hydrolyseret er MSG. Og så er der, jeg ved ikke hvordan de siger det, men Ajinomoto, eller hvad det nu er, det kinesiske navn for MSG. Altså alt hvad der også er fermenteret ifølge Truth Labeling hjemmesiden. Så er der nu kan jeg ikke huske alle navnene, men der er så mange forskellige navne. Der er også umami, det tredje krydderi, natriumglutamat, yeast extract. Så er der også jeg læste også i går alting der er med protein. Jeg tror, når der står noget med protein. Jeg skal nok lige smide et link op til alle navnene. Jeg har lavet en helt
en lang liste i går, og fastgjort øverst på MSG-siden på Facebook. MSG-siden, den hedder Oplysning om MSG E621 smagsforstærker. Fordi jeg forventer heller ikke, at I alle sammen kan følge med i, hvor mange navne der er. Derfor synes jeg, at I skal printe den ud, den liste, så I har den. Jo, jeg kan også godt nævne, der kan godt være MSG i maltekstrakt. Så jeg er faktisk jeg er gået væk fra at spise råbrød og brød, fordi meget af det, der er der også maltekstrakt i, eller bygmaltekstrakt, som er den mest normale. Så det jeg faktisk spiser nu, det er knækbrød. Den kan jeg faktisk lige vise jer. Jeg har lige købt den. Jeg er ude i naturen, så... Men, det er den her pakke. Vasa Delikatesse. Og der er der kun fuldkornsrumel i og salt. That's it. Ingenting udover det. Så det får jeg i stedet for. Der putter jeg noget plantesmør på fra Naturlig for eksempel. Økologisk. Og den der for eksempel elsker det der den kyllingepølse jeg laver op fra Øko. Og så noget mayonnaise på kan jeg godt lide, og så noget frisk basilikum. Eller noget pottechokolade fra Galla i Essen, der er uden soja. Men MSG, jeg har jo læst rigtig mange ting omkring MSG igennem den tid her. Jeg har været på efterforskning, og det er jeg stadig. Så fandt jeg også ud af, at man faktisk, der er noget, der hedder det kinesiske restaurantsyndrom, noget af den stil, hvor man kan få nogle reaktioner, efter man har spist kinesisk mad. Så tænkte jeg, okay, jamen, så undersøger jeg, så prøver jeg at se, om kinesiske restauranter bruger MSG. Og forhørt mig nogle steder selv, og jeg er også andre i gang med at undersøge. Og pt. Har vi 6 steder, hvor der er MSG i, hvor de har indrømmet det. Jeg kan nævne det ene sted, det var på Dragon City på Nørrebro, som jeg selv har spist meget ved i mange år. Jeg blev godt sur, da jeg fandt ud af det. Og så er der nogle andre steder i København og i Vejle. Og i Åben Rum er også der. Så det er i der. Så kontaktede jeg McDonald's for noget tid siden og hørte om de brugte MSG. Og jeg fik at vide, at nej, de bruger ikke MSG, og de vil slet ikke, eller leverandøren kan slet ikke komme med MSG og så videre. Men så efter et godt stykke tid, så prøver jeg sådan at spørge sådan, jamen, hvad har I så i jeres dressinger og dips og sådan noget der? Jeg vil gerne se indholdslister. Og det kunne jeg ikke lige få med det samme, men efter noget tid, så sagde jeg, at McDonald's, I skal jo skjule informationen omkring, hvad der er i, hvis det er, at jeres kunder skal komme til jer igen. Så skal man også vide, at man indtager, du ved, den her stil. Og så fik jeg liste omkring det. Og der var så gærekstrakt i McTasty, er det hedder, eller McTasty sovsen og Big Mac sauce og pomfritstippen, der er der gærekstrakt i, som også er MSG. Og så kontaktede jeg igen den administrerende chef, Joachim et eller andet, hvor jeg så fik en kommunikationsmanager på e-mailen, der fortæller mig, at der er at de ikke bruger MSG, men de bruger gærekstrakt i for eksempel deres hummus, hot wings, kyllingekød og lidt forskelligt. Jeg har lavet en video omkring det, så kan I se, den skal jeg nok linke ind til den her video her. Men udover det, så fandt jeg også ud af for noget tid siden, som I godt ved, at jeg fandt MSG i vacciner.
i tuberkulosevaccinen og i den til børn mod mæslinger og forsyre osv. Jeg har også lavet videoer om, det skal nok linke til den her video her. Og så er der ellers det er godkendt, MSG er godkendt til forarbejdet mad i Danmark. Så det er i færdiglavede supper, det er i nudler, det er i pålægger, det er i kakaopulver, det er i chips, i nøddesnacks, det er i slik, katteslik for eksempel, noget af det. Det er i almindelig slik for Haribo for eksempel, altså gelatine er også et navn for MSG. Jeg er i gang med at undersøge slik og blandt selv slik og prøve at finde et alternativ til hvad jeg selv kan spise, fordi at slik, jeg kan godt lide slik, men det har jeg droppet nu på grund af MSG. Jeg skal finde nogle alternativer til hvad der er uden MSG i, også til jer. Og så har jeg, det er også i, nu er der så mange ting, jeg har smidt op online jo. Det er også i dips, altså pulverdips til at lave sin egen dip til chips. Det er i ketchuper, det er i alt muligt. Men så fandt jeg også ud af, at det er i plejeprodukter, og der når jeg grænsen. Det er åbenbart i silk, er det hedder? Eller slik, eller hvad det hedder, hårshampoo og balsam, og så Tresemme. Der er der også tre produkter, der er det i. Der står ikke MSG på, men der står der hydrolyseret, eller hydrolyzed kreatin. Og alt hvad der er hydrolyseret er MSG. Men jeg er stadig også på at kigge efter flere plejeprodukter med det i, og det her det er jo en stor opgave for mig. Så jeg har brug for alle jeres hjælp. Så kontakt mig, og så har jeg en opgave til jer, hvis det gerne vil hjælpe mig. Fordi jeg er alene en person omkring det er meget. Så, men ellers så findes det også i, jeg skal lige huske det hele. Jo, det findes også i veganske produkter, økologiske produkter. Økologisk spegepølse fra Øko for eksempel. Den oksespegepølse og spegepølser i pølser og i Cordon Bleu, i forarbejdet hot wings osv. I fiskefars er også det i. Så vær opmærksom. Det var lige en opsummering på, hvad jeg har fundet ud af hidtil omkring MSG. Følg mig ellers på Twitter under oplysning om MSG. Og på Pinterest, på Twitter og på Facebook oplysning om MSG E621 smagsforstærker. Del videoen og på gensyn. Hej hej.